En havhveps er giftig. Det ved I nok godt. Men kender I andre dyr, der er giftige? Så må I gerne lige skrive det ned i kommentaren. Så vi ved jo, at en havhveps er giftig. Det skriver jeg lige i kalenderen på et kryds, hvor jeg har forskellige krydsertegn, hvor man kan skrive, hvilke dyr man synes, der er giftigste, og de andre dyr, som man synes, det er okay lige at røre lidt ved. Men hvis man bliver stukket af, eller bliver bidt af en hugorm, så skal I altid huske at have modgift med, og hvis I ikke har modgift med, så tag ned til lægen lige med det samme. Så husker I, hvis der kommer en hugorm tæt på jer, så skal I have noget modgift med, eller komme ned til lægen hurtigt. Og så kan jeg give jer noget modgift, uden at I bare skulle have noget modgift med til det, I skal.